du altid ønsket dig at kramme Robin Samse, så vores helt nye squishbamser ude på robinsamse.dk. I aften er det MGP 2024. Velkommen til laboratoriet, hvor vi skal hjælpe jer med at blære jer over for jeres venner i aften, når I kan fortælle præcis, hvem det er, der vinder i aften. Vi har nemlig vores to eksperter med herinde, så der kan vise jer, hvem det er, de mener, der vinder MGP 2024. Og indtil videre, der har de været rigtig, rigtig gode til at gætte det. De har faktisk været rimelig præcise, hvis jeg selv skal sige det. Kig en af vores eksperter lige udenfor. Are you serious? Sig mig, betaler vi den ikke nok, eller hvad? Det tror jeg ikke. Vi har simpelthen fået printet alle 8 deltagere ud for årets MGP. Det har vi nemlig. Og samtidig med det har vi lavet en lille fin tavle, som ligner en tournament-ark fra anime, hvor vi så vil vurdere, hvilke kunstnere det er, vores eksperter synes skal videre. Så vi har simpelthen BVP og Lukas, der skal mod hinanden i første runde. Candy og Maja, Vika og Thomas og Mary August. I skal simpelthen battle mod hinanden i første runde. Og ved hvad, til at finde ud af, hvem det er, der vinder, skal vi selvfølgelig bruge vores to eksperter. Det skal så skal vi ikke lige få vores eksperter med ind i laboratoriet. Skal jeg lave kaldet? Det gør du. Jeg laver kaldet. Nå, okay, Tilly er her allerede. Det er godt, du allerede er her lige nu. Det er godt, du er klar til at arbejde. Oh my god, hun ligger bare her og dovner. Majo, hvad laver du? Hvorfor ligger du der? Majo, det er en vigtig dag! Majo, det er en meget vigtig dag. Vi har brug for din ekspertviden. Kan du komme her? Ligesom din orange søster. Prøv at tænk, at man... Ja, nu kommer hun! Se, det var godt. Vi vil BVP, og vi har bagefter også Lukas. Så ved du hvad, vi skal finde ud af, hvem det er af jer to, som vinder. Se, Chili, prøv at se her. Og reglerne er simpelthen dem, som kattene tramper på, eller står i nærheden af, markerer sig. Er det en markering? Det er en markering. Majo, det var hurtigt. Majo har allerede en markering. Er du sikker på? Skulle du ikke lige... Majo ombestemmer sig. Nej. Nej. Majo ombestemmer sig. Lukas, du bliver simpelthen... Du er blevet snydt. Jeg tror, Chili er... Orange er uenig. Jeg tror ikke... Nej. Jeg tror ikke, Chili er enig. Majo er i hvert fald meget fast på det jeg tror faktisk, at det er for røvet. Ja, Lukas, jeg er ked af det, men okay. Hallo, I behøver så ikke slås over det. Det er virkelig hårdt. Hvad er det, I laver? Jeg tror, vi er enige. Ja, ved du hvad? Ja, så får det skrevet ned. Det er BVP, der er videre herfra. Lukas, jeg er rigtig, rigtig ked af det, men... Desværre, det blev ikke til en MGP-vinder i aften. Men de brandvarme piger til gengæld, de kom videre. Det gjorde de nemlig. Lukas. Det er vi ked af. Kattene har stemt. Vi er ked af det. Kattene har stemt. De stemte da meget entydigt på det. Vi skal simpelthen have Candy og Maja mod hinanden. Det skal vi nemlig. Kan du placere dem? Hvis der er noget, som Candy Girls de har været rigtig, rigtig gode med. De mener, der skal være mere slik, og ved du hvad, jeg er 100% enig. Ja, det skal enig. Der være. Der skal der være mere slik. Men spørgsmålet er, er kattene enige? Chili! Majo! Markerer jeg? I skal bare markere jer. På hvem I synes, Orange, kan du ikke vise os, hvem af dem har vinder i aften? Hvem tror du vinder? Kan du ikke lige vise det? Prøv at se. Du skal bare markere dig. Okay. Orange. Sæt dig der. Ja. Så sætter jeg dem her ved siden af dig. Kan du vise mig, hvem der vinder? Man kan se, hun tænker sig om. Hun tænker. Kigger på begge. Det knager inde i den lille hjerne. Den ene hjernecelle knager og bobler. Nej! Hvad? Du kan ikke vælge ingen! Chili! Jeg tror, vi bliver nødt til at ty til andre metoder nu. Chili! Kom, du skal vælge! Ja, du skal vælge! Du kan jo ikke bare gå! Hvad får du din vådfoder for? Så. Nej. Det var måske ikke helt mig alligevel. Nej, ikke helt. Chili, er du blind? Chili! Så du der? Står du om på... det står på Candy Girls. Chili ombestemmer sig. Hun er lige i midten. Jo!
Hun jo. Får også mere slik chili. Det er Candy Girl. Det er smukt chili. Det er smukt. Det er smukt. Det er smukt. Smukt. Maja, jeg er ked af det. Du skulle have sagt stop noget før. Det Chili har valgt. Og Chili synes, det skal være Candy Girls. Det betyder, det er Candy, der er videre. Tak. Ej, Maja, jeg er ked af det. Og jeg ved, at du allerede står og siger stop til mig nu, men jeg bliver nødt til at gøre det her. Vi er kede af det. Skal vi have Vigga og Thomas mod hinanden? Det skal vi nemlig. Så. Er I overhovedet interesseret, Katte? Chili! Mayo! Men hvorfor er I på vej jeres side af huset? Vi har Mayo der. Og Chili sidder herovre. Oh my god. Chili! Skal du ikke med over? Kom. Vi bliver nødt til at bruge noget. Vi bliver nødt til at bruge. Motivation. Ja. Ja. Kan du komme og hjælpe os? Mayo! Mayo! Nu kommer hun. Nu sker der noget. Chili! Du skal jo ikke sætte dig der. Du er ikke... Chili! Mayo! Jeg beder jer! Jeg har langt godbiderne her. Orange kommer nu! Orange kommer nu! Orange er ved at tage valg! Okay. Chili, du er godt nok... Hvad? Chili? Nej. Hun ombestemt, så du det! Nej! Jo! Hun vil også... Chili er gamer! Chili har valgt, at det er den rigtige gamer, der skal videre. Vi er så stolte af dig, Chili. Men din taske var ikke en Robin Samse taske. Og ved du hvad, det beklager meget, Vigga, men det bliver ikke til en MGP-vinder i aften. Og ved I hvad, nu har vi de sidste to nye deltagere, nye ansigter. Vi har simpelthen, Mary, der er unik. Og ved du hvad, det er vi alle sammen, så det er 100% enige i. Og så har vi simpelthen August, som der mener, at jorden er rundt, og ved du hvad, det er jeg rigtig imponeret over. Her i laboratoriet, der er vi i hvert fald enige. Prøv at se. Vi har hvid igen. Vi har simpelthen hvid herovre. Vi har Mayo. Mayo, kan du komme her og hjælpe? Jeg synes faktisk, det er Majos tur til at tage en beslutning her nu. Ved du hvad, jeg synes, vi skal have? Så jeg synes, vi skal have noget bedre bestikkelse til dem. Noget bedre? Ja, jeg tror især Mayo vil rigtig gerne have bedre bestikkelse. Okay, du siger bedre bestikkelse, siger du. Okay. Mayo ikke holde sig for. Oh my god, hun kom med det samme. Der er allerede en, der er meget hurtig til at komme over til det. Ah, men det er jo perfekt. Mayo. Hold op, du valgte det hurtigt. Mayo valgte simpelthen, at jorden er rundt. Vi elskede seriøst titlen på sangen. Men desværre, så Mayo, hun valgte ikke dig. Det er vi ked af. Vi er ked af det. Så Mary vinder heller ikke MGP. Så nu er det August. Det betyder simpelthen, at stillingen lige nu er, at vi har BVP, Thomas, Candy og Mary tilbage. Og de skal nu kæmpe imod hinanden. Det skal de nemlig. Så, nu skal vi have BVP mod Thomas. Det er et godt navn. Og så har vi bagefter Candy og Mary mod hinanden. Så hvem kan komme videre i finalen? Det er den store semifinale. Det er det nemlig. Mayo, det er ikke kameraet, du skulle vurdere. Jeg ved godt, du godt kan lide kameraet, men... Det er godt, Mayo. Se, vi har de brændende om piger, vi har Thomas. Du glæder dig virkelig meget til MGP herovre, var Chili? Du ligger bare der og hygger dig. Hun glæder sig. Skal du ikke med over og vurdere? Eller har du bare tænkt dig at ligge her hele dagen? Okay, jamen det er fint. Jamen, jeg tror altså også, Mayo, hun er meget interesseret i at tage og stemme for dig. Vent! Så du det? Tog Mayo lige, at hun er en gameren? Mayo er også en gamer! Mayo er også en gamer! Der har vi det. Mayo er en gamer. Vi confirmed. Har den. Men Mayo har talt. Hun tog en beslutning. Og det blev altså, jeg er en gamer. Og ved du hvad nu? Nu kommer der også en battle og vel noget. Vi har simpelthen Candy Girls med mere slik, og så har vi August med jorden rundt. Og hvem det er, der vinder den? Ved du hvad? Jeg tror simpelthen... Mayo, skal vi ikke have din søster til at vælge noget mere? Jeg synes, du har fået rigeligt mulighed. Altså, du er begge to. Kan vi ikke få dem begge to over? Jeg tænker, skal vi ikke få begge over, uden at de slås? Mayo, hvad er dit svar? Kan du fortælle, hvad din visdom er? Jeg ved ikke, hvor meget der går igennem hendes hoved lige nu, for at være ærlig. Nu kommer Orange. Hej! Yeah! Nå, så det kender du godt, hva'? Den lyd kender du. Der er intet som noget mad til at motivere de ansatte herinde på laboratoriet.
kender det. Jeg håber meget, I kan være enige om, hvem det er, der vinder. Er det August, eller er det Candy Girls? Hold da op! Orange er på ingen måde tvivl. Det er simpelthen August med jorden rundt. I vandt desværre ikke den her runde. Beklager meget. Men det betyder, at vi har finalister! Det betyder simpelthen, at Candy, I siger... Strader du ikke den forkerte? Fisk. Du har skrevet Mary. Mary var den, der blev elimineret. Det er jo ja, ser vi. Der sker ingen fejl her på laboratoriet. Der er ingen fejl på laboratoriet. Laboratoriet er helt fejlfrit her, og I så ingen fejl på tavlen, og vores to ansatte er ikke slet ikke ved at gå i tottel på hinanden. Men det er rigtig godt, fordi det er finalen nu. Jeg tror også, at de er uenige. Altså, når man ser dem lige nu. Ja, se mig var sådan, hvad jeg ruller dig, du skal ikke vælge sådan noget forkert noget. Og se, mig var rigtig bare, den er helt gal. Den er helt gal. Jeg tror, der er kamp her i laboratoriet. De er ikke helt enige om, hvem der er, der skal videre. Hvad skal vi? Det kan være, vi bare skal have dem ned med det samme, ja. Så. Kan I vælge? Ruller mig jo bare chili, okay? Vi skal finde ud af, hvem der kommer videre. Hallo! Kom tilbage! Så ja, hvad gør vi så? Jeg tror, vi bliver nødt til at kalde på dem igen med godbidder eller noget. Ja, Nu hvor Hvid ikke gider at komme, så kan det chili være, at det hele afhænger af chili. Kan du komme herover? Okay. Hvid kommer også. Okay. Prøv at se her. Der ligger bestikkelse. Hun har valgt! Jeg tror, chili har valgt, ja. Det er August. Thomas, du var ellers en sej gamer. Nå! Men chili valgte August med jorden er rundt, så det vil sige, at jorden er rundt er vundet! Vil du hvad? What? Jeg er meget ked af det, Thomas. Det var slutningen på dit MGP-eventyr. Og det betyder simpelthen, at August, som siger jorden er rundt, har simpelthen vundet. Wow. MGP 2024! Ayo! Ayo! Okay! Vildt. Jamen! Og vi gjorde det for videnskaben! Vi gjorde det for videnskaben. Og hvis I er i tvivl, om I kan stole på vores kattes fantastiske udmelding, så kan vi sige indtil videre, at der har vi været rigtig, rigtig gode til at forudse tingene. Det har vi. Så hvis I derude, I mener, at vores katter er ret, så husk at lægge et kæmpestort like på den her video her. Og husk at subscribe til Robin og Sammy-kanalen, så du ikke går glip af vores videoer. Og nu synes jeg, at de to her skal have lov til at få en rigtig stor belønning for at være sådan nogle gode eksperter det her på panelet. De har været så dygtige. Jeg er så stolt af dem. Så I to. I har været dygtige laboratorieeksperter. Og simpelthen, som I nok kunne se, de valgte August. Stort tillykke, August.